Så er det Salvador Bahia, det er ankommet til. Og her skal vi så ligge til i aften til klokken 8. Jeg håber, der kommer en tur ud på stranden. Der ligger jo en hel del skibe her på øen. Her har vi lige en lille luk inde i kabinen.